Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. I dag vil jeg sådan set gerne vise dig, hvordan jeg personligt mener, er den smarteste måde at rense dit objektiv på. Du har nogle små, ingredienser, nogle små hemstregimser, du kan få fat i, til at hjælpe dig med det her. For du må helst ikke bare tage en våd klud, eller sæbevand, eller noget som helst, og køre rundt på det her glas. Glasset er meget fint følende. Når du nu vælger... jeg har så ikke noget beskyttelsesglas på den her, men det har jeg godt nok på den her. Vi tager lige den her i stedet for. Okay. jeg skal lige sætte den til side. Uf. Sådan der. Objektiv. Bum. Så tager man hætten af. Men starter med at gøre det yderste glas her rent. Og altid køre cirkler indfra og ud. Indfra og ud. Og så, hvis du ikke føler, at det her det var nok, eller den her bitte fætter her, den er nok, så kan du jo lige bruge den her, som er en klud. Den må helst ikke være våd, der må helst ikke komme sæbe på, du må helst ikke bruge sprit eller andre rengøringsmidler. Du kan få nogle specielle wipes til dit objektiv. Objektiv wipes, tror jeg, det hedder. Lidt ligesom du kan få nogle til briller. Men du må ikke bruge dem til briller. Bare lige for at sige det, ikke? Men når du nu gør det her, så gør du det cirkulær indfra og kører ud. Og nu har jeg beskyttelsesglas på. Det kan jeg så vælge at tage af, hvis jeg kan. Vi kan lige starte med at tage den der af. Sådan der. Så er jeg bedre få fat. Sådan. Så kommer du ind til selve kernen. Det er altid godt at have beskyttelsesglas på. Så sker der ikke nogen ridser på dit objektiv. Men igen, indenfra og ud. Så er dit objektiv rent i den ende. Godt. Så kan man jo lige vælge at sætte den her på, fordi nu har man ligesom rengjort den afdeling der. Ikke? Og man kan tage begge sider af, af det der beskyttelsesglas. Og så åbner vi op herind til. Der kan man lige køre den her cirkulær rundt her. Man kan også eventuelt... Der er blæst på den her også, så man kan også lige puste lidt. Og puste lidt der. Sådan der. Og hvis man ikke er tilfreds med det, så kan man lige køre kluden på. Og så husk, det skal være cirkler rundt. Sådan der. Så har du simpelthen gjort dit objektiv rent. Og klar til at tage ud i marken igen og skyde nogle flere fantastiske, flotte, lækre billeder. God fornøjelse. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.